så kan være så nummer 20-62. Men de her skal blandes op med min egen, det gør jeg så til sidst. Jeg kan gøre senere, 1986. Nummer 20-62. Jeg har ikke nummer 52, men jeg skriver bare, at det er til 62. Det er jo 62. Jeg har kun 51. Sådan her. Nej, så laver jeg jo min egen samling her. Jeg laver selv, beholder det, jeg kan, og så efterhånden, så vil jeg jo få, jeg vil få flere og flere, nu bliver jeg til at lave to bunker der, fordi nu bliver den for høj. Nej, så vil jeg få flere og flere dubletter her. Til sidst får jeg så mange dubletter, at jeg kan lave en hel overgang måske, og så sælge til 400-500 kroner. Det var det, jeg tænkte på. Nej, i stedet for at jeg bare sælger de her til en krone stykke eller to, så er det bedre, at jeg gemmer dem, så jeg får så mange dubletter, at jeg kan lave en hel overgang. Yes. Jeg ved ikke, hvordan man skriver til dublet, men jeg skriver D-O-U-B-L-E-T, dublet. Ja, så skal jeg selvfølgelig skrive årstallet 1986. Yes. Og det vil jeg få flere og flere af her. Yes, så mangler vi 87. Det må så ligge derinde på mit bord her. Det vil jeg lige gå ind og hente. Yes, 87 har vi her. Men der er kun to her, så det er jo så nemt nok. Nummer 2 og 7 og 8, 9, 17, 20. Der er to nummer 20. To nummer 20. Hvad skal vi beholde her? Udbart den er lidt skadet nede i hjørnet her. Men jeg tror, der er noget indlæg. Det er den her, der er sikkert også den anden på side 18 her. Det er der også i den her. Men må lige bladre igennem. Den er sådan, den har lidt skade her nede i hjørnet. Ikke så meget her. Men til gengæld, den her mast, den er lidt mast i ryggen her. Den er nødt til at bladre igennem, fordi den har også lidt skade i spidserne her, det bladet ikke. Det er så skænken er lidt bukket i ryggen her. Jeg tror, det er bedre. Ej, den er lidt skade, flosset i, man kan ikke nok se, men den er lidt flosset i spidserne her. Det er den her ikke her. Lige bladet igennem her. Nummer 3 og 5. Nej, det er så den her, jeg vil bruge som dublet til venstre her. Jeg vil lige kigge igennem. Det kunne være, at der er tegnet ind i den. Eller der er flækket sider. Så måske lige, man skal lige bladre dem igennem der. Side 9. Og kan sagtens være store pletter, eller der er revet sider og skrevet. Så det er børn, der har haft dem nogen sider og tegner ind og sådan noget. Hvis de keder, så sidder de og tegner med en kuglepen eller noget andet noget. Atten, så er det der indlæg her. Så man også kan se, hvordan klipsene har det der, om de er skadet der.
side 19, 21, 23, 25 og 27, 29, 31, og der 32, 32, og den sidste der. Yes, der er sådan en lille smule affarvning. Det her, den er også, det er faktisk det samme der. Det er nok del af bladet her. Du ser, der er sådan noget, et eller andet grøn stribe. Det har den her faktisk også. Lad os tage den fra der, fordi den har den der lille flosset her. Yes. Lad mig lige prøve den der. Det er nummer 87, 1987, nummer 2, 2, 7, 8, 9, 17, 17, jeg ved ikke hvorfor jeg har det blad her, 17, 20, 23, 27, 27, og det er så 29, 34, 35, 50, 51, sådan der. Det var så 87. Så har vi en dublet her. Anders Sand, 1987. Yes, Anders Sand, 1987, dublet. Det med at få flere flag, så jeg skal have sådan nogle kasser. For eksempel, jeg har sådan en klodskasse kun med 80'erne. Lægger dem bare her, så er der 88. Dem er der mange af her, lad os lige 47. Nummer 3, nummer 4, 47, 49, nummer 2, og nummer 19 der, skal her, 19, 36, 36, 47, og nummer 11 der, der har vi 2, 3, 2, 3, 4, 11, 1951, der skal selvfølgelig ned i bunden der, 51, så har vi simpelthen nummer 2. Dem har vi to af her. Men det kan jeg se umiddelbart, så det er den her, jeg skal bruge som dublet. Den her har, den og den der bukken, den har bukket ryggen her. Men den her har så en bukket forside, der er revet forsiden. Det så jeg ikke, den er revet forsiden. Bukket og lille riv i forsiden. Det er den her ikke, så det kan godt være, det var den her, så bare jeg skal beholde den her. Jeg skal lige bladre igennem, nej, den er så gået helt løs her. Den er gået helt løs, den her, så den, det er jo ikke den her, jeg skal have. Så det er den her, skal man lade os lige bladre den igennem her. Nej, der er hele forsiden ser jo løs, den skal jeg jo ikke beholde, selvom den er... Jeg vil lige bladre igennem, for det kunne være, at der mangler sider. Det er så den her til højre, jeg beholder her. Nummer 5. Og 7. Og 9. Ja, først og fremmest skal alle siderne jo være der. 11. 13. Og 15. Nej, hvis ikke alle siderne er i den her, så må jeg blive nødt til at beholde den. Jeg tager beholder selvfølgelig den, der hvor alle siderne er i.
18. Det der indlæg er her begge to. 19. 21. 23. 25. Der er sådan lidt gul snask her. Der er lidt gul, det må jeg nok se på kameraet. Lidt gul snask her. Og 20 og 29 side 31 32 og yes, men det er altså den her. Den her sidder ikke fast. Ryggen er gået løs, så det er så nummer, det er så nummer 2, den har vi her. Men den er så til gengæld af den reddede forsiden, men så må jeg skifte den ud. Jeg får en, finder en anden en. Så ryger jeg den ud her. Så det er så nummer 7. Har vi her. Og 48. 47, 48, 49 her. Yes. Men det er så 88, de skal blandes op med de her. 88, nummer 3 her, så har vi nummer 2, og har vi 2 nummer 3'er der, så skal vi tage den igen her. Nej, umiddelbart, det er den her, der ser pænest ud her. Den her, den er, har lidt skade her, den er blevet drukket her. Så det er umiddelbart, er det den til højre her, jeg vil få holdt her, men lad os nu så gøre det igen her. Først om siderne er der, så klar, hvis der er en, der tegnet og flækket ind i der. Så kan jeg ikke, men den her har jeg i hånden her, ved at beholde. Kun hvis der ikke er skrevet og blive revet ind i der. Side 11, side 13. 15. Og 17, 19, 21, 23, 25, 27, 29 og 31. Der er også ordentlig, hvis nogen skal kigge, der er et ordentligt hul i bladet her. Ja, der er hul i siden her. Kan man se her. Der er hul i siden her. Så det er den her, der er dublet. Og det var nummer 3 her. 2, 3, 4, dem har jeg 2 af også, så nu skal vi på den igen her. Og der kan du se, at den her er helt mast. Den er mast i ryggen her, så den her vil nok blive min dublet. Den her er så et mærke af en sodavandsflaske. Der er også rundt en her, men den er ikke mast i ryggen her. Så jeg ved ikke, hvad jeg sådan skulle beholde der. Og der er et indlæg her. Så... Nej, den er sådan mast, fladmast her i ryggen her. Fordi den har været bukket. Jeg tror, det er nødt til at være den til højre, selvom der er den plet her, så bladet er bedre stand. Lad os bladet igennem her. Fire. Fem. Syv. Ni. 11, 13, 15, 17, 18, begge to har indlægget her, 18 og 19,
21, 23, 25, 27, 29, ja, det er nok.